Velkommen. Jeg hedder Karen Vest og er formand for en forening, der hedder Bevar Danske Kvinders Ligestilling. I dag har jeg en gæst på besøg, og vi skal have en god samtale, håber jeg. Miriam, jeg synes, du skal præsentere dig selv. Jeg hedder Miriam Sejer Vending, og jeg er også en del af en forening. Foreningen Frafald for Frafaldne Muslimer, og så er jeg studerende. Jeg var jo gift i 17 år med en muslimsk mand. Og var en del af det muslimske miljø. Jeg var først, jeg kom ligesom ind i islam gennem Hizb ut-Tahrir, og så senere, fordi det var for et ekstremt miljø, så kom jeg over i det almindelige islamiske miljø. Det er jo det, vi skal have snakket en del om. Vi skal i hvert fald have et i og med det er foreningen, jeg repræsenterer i dag, vi skal have en kvindevinkel på den her, en ligestillingsvinkel. Men for sådan, i hvert fald for seere og lyttere, at vi prøver lige at få historien ridset op, synes jeg, det er lidt interessant, at du sådan kort fortæller, hvordan... Var det forelskelse, du kom ind i det, eller var det noget andet? Konverterede du før? Du blev forelsket eller gift? Kan du sætte ord på det? Jeg begyndte jo at undersøge islam, fordi jeg var sammen med en muslimsk mand. Det gjorde du, efter du var blevet forelsket? Ja. Okay. Og hvor gammel var du der, må jeg spørge om det? Jeg har været cirka 17. 17? Ja. Okay. Mm. Det kan godt være, at jeg afbryder dig, det må du så lidt bære over med mig, men det er sådan noget med, fordi det diskuterer vi meget i Danmark. Ja. Hvad er det, der gør, at vi nogle gange oplever sådan noget? Ikke? Jamen det er også... Og boede du i et, for eksempel et socialt boligbyggeri, hvor der var mange etniske minoriteter, eller var det sådan helt tilfældigt et sted i Danmark? Altså, jeg er født og vokset på Frederiksberg. Ja, det kan man jo ikke just sige. Nej, det er jo lige frem i et ghettoområde. Nej, så altså, jeg kommer fra en helt almindelig... Så det var ikke noget... Nej, ikke umiddelbart, men altså, jeg har også hørt, at jeg er sådan lidt den, som lidt skiller mig ud på en eller anden måde. Ikke? Jeg har været sådan meget rebelsk teenager, mm-hmm. Det er nok det nærmeste, okay. Man kan komme. Ikke? Men altså, og min eksmand, han var jo også studerende. Så han var jo ikke, altså, han var jo egentlig stille og rolig fyr, så da jeg lærte ham at kende, ikke? Det var bare sådan, altså, vi var jo blevet glade for hinanden, og han havde faktisk talt med sin familie omkring mig. Mm-hmm. Og de havde fortalt, at de ikke ville acceptere en dansker. Ja. Så vores forhold var sådan, det var sådan lidt et sted, hvor, altså... Han havde aldrig sagt noget i forhold til islam og mig. Altså, det var ikke noget, som han faktisk havde prøvet at trække mig ind i. Han nævnede slet ikke religion overhovedet? Jo, det gjorde han jo, fordi jeg vidste jo godt, at religion betød meget for ham. Ja, det vidste du. Og hans mor gik jo også med tørklæde, og hans familie var religiøs. Mm-hmm. Hans søster arbejdede også på en arabisk skole og sådan noget. Mm-hmm. Så jeg vidste godt, at islam fyldte meget hos ham. Og det vidste du... Der, hvad islam var? Jamen, det var det, jeg ikke rigtig vidste. Nej, det vidste du ikke. Jeg vidste ikke så meget om det. Jeg kendte en pige, som var konverteret faktisk, eller jeg havde en som i mit netværk. Og så spurgte jeg hende, hvordan man kom til undervisning og sådan noget. Mm-hmm. Hun gik sjovt nok ikke til undervisning, men på grund af mig, så begyndte hun også lige pludselig at komme til undervisning. Og så begyndte vi at gå til undervisning ude nordvest. En moské? Ja, det var faktisk ude i islamisk trosamfund. På det tidspunkt, der hed det Abu Labans moské. Mm-hmm. Sådan. Der har jeg også været en gang på besøg. Hos Abu Labans. Ja. Ja. Så, hvad fortalte de der? Jamen, der begyndte jeg jo at gå til undervisning. Mm-hmm. Fordi de spurgte mig, om jeg ville konvertere og sådan noget. De ville jo gerne have, at jeg skulle konvertere. Mm-hmm. Og så sagde jeg sådan, at jeg vil gerne vide meget om islam. Og så fortalte de mig, at der var sådan noget kvindeundervisning hver søndag.
mm-hmm. som jeg så blev inviteret til at komme til. Og hvad blev du undervist i der? Jamen, der blev vi undervist i islam. Mm-hmm. Altså, det var sådan, altså kvindesynet i islam? Jamen, faktisk, nej, men det var faktisk det hele. Både ja. Kvindesynet ja. Og altså, mandens forpligtelse regler. Og kvindens... Ja. Reglerne? Ja. Ja, okay. Hvordan man ja. Lever i islam, ikke? Ja, okay. Og altså... Der er jo mange regler i islam. Altså, mm. der er jo regler for alt, mm. og du lærer også et eller andet sted, at det er sådan et... I islam, der du skal ikke tænke selv. Mm. Du skal, altså, hver gang du står med et problem i livet, jamen, så kan du søge svar på det i Koranen. Mm. Og hvis der ikke findes svar på det i Koranen, jamen, så er der haditterne, ikke? Mm. Og det fortalte de dig? Ja. Okay. Og sagde de også, du skulle søge svar hos... Imamerne for eksempel, eller hos nogle kvinder? Ja, hvis der var noget, man ikke kunne finde svar på, okay. eller noget, der var ja. Sådan tvetydigt. Må jeg have mobiltelefon for eksempel? Ja. Men, altså det var, dengang var det jo ikke, det var jo, altså jeg konverterede jo i år 2000. Mm-hmm. Og så det er jo sådan lidt, det var mange år siden. Ja. Der var der jo ikke lige så meget sociale medier og sådan noget. Men hvordan, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, kan du huske, hvordan du følte, når du havde gennemgået den der undervisning? Altså, kom du så ud og var afklaret og tænkte, det her vil jeg gerne, fordi det er så nemt, der er en masse regler? Eller var det bare, fordi du synes religionen var god? Eller ikke bare? Jamen, jeg gik... Det gjorde jeg jo egentlig ikke. Altså for mig, jeg søgte jo, fordi jeg var nysgerrig, fordi jeg ville vide, hvad det var. Og jeg vil sige, at jeg har heller ikke været den mest stabile til at komme til den der undervisning i starten. Vel? Men så lærte jeg jo nogle af dem at kende derhenne. Og der lærte jeg jo en at kende, som var fra Hizb ut-Tahrir. Nå, en kvinde? Ja. Nå. Og som også kom i islamisk trosamfund. Ja. Og modtog undervisning eller underviste ja. Hun? Ja, hun også undervisning. Ja, var hun også konvertit? Nej, det var hun ikke. Nå. Hun var, jeg tror hun var kurder. Nå. Og det var lidt sjovt, fordi hun kom selv fra en ikke særlig religiøs familie. De gik mere op i statsmagten dernede end religionen. Ikke? Ja. Og hun... mig og hende, vi begyndte at tale meget godt sammen. Mm. Og så endte det jo med os faktisk, at det var... Altså hun ringede en dag, fordi jeg var ikke helt klar på det der med at konvertere. Jeg synes, det er et stort skridt. Mm. Også fordi der er så mange regler for alting, og jeg er ikke... Er det noget, du konkluderer i dag, eller var det noget, du tænkte dengang? Jamen dengang, jeg har aldrig været særlig god til regler. Jeg har altid været rimelig... Og alligevel, så synes du, det var i orden med alle de regler? Ja, men det var det. Men det var også... Eller var det kæresten, der trak? Ja, men han vidste jo faktisk ikke, at jeg gik til det her. Nå, det gjorde han ikke. Nej, jeg gik faktisk bag om ryggen på ham. Men det er også fordi, det her med at konvertere og vælge en religion til, det er jo noget, som man skal, altså et valg, man skal træffe for sig selv. Så havde jeg egentlig ikke lyst til, at han skulle påvirke mig. Så endte jeg jo... inde i Hizb ut-Tahrir på grund af den her kvinde der, fordi at de her tre kvinder flyttede ind i mit hjem, og bare, altså de ville jo ikke flytte ud, før jeg havde konverteret. Altså, det var sådan... Havde du et hjem, da du var 17? Nej, fordi på det tidspunkt, så var jeg jo blevet lidt ældre. Nå, der var du blevet så, ældre, okay. Ja, jeg fik min første lejlighed, da jeg var 17,5. Så. Okay. Så de flyttede ind hos dig, de tre kvinder. Mm. Hvorfor gjorde de det? Jamen, hun havde inviteret dem hjem hos mig. Hende veninde, og så de var i København, de havde været til et eller andet, jeg tror, de kom fra Odense. Påvirkede de der? Jamen, jeg måtte jo ikke, altså meget. Altså, det, de spurgte mig jo, altså, hvorfor jeg ikke ville konvertere, og jeg havde det sådan lidt, altså, i islam, der er så mange regler, og det er sådan lidt, du skal bede, og du skal kunne en masse. Jeg følte slet ikke, at jeg vidste særlig meget om islam, og man kan jo ikke bare gå ind i en religion uden at vide nok, ikke? Og det fortalte jeg dem også, og sagde, at det betyder ikke noget. Du behøver ikke at vide alt om islam for at træde ind i islam. Du skal bare ligesom, det at være muslim, og så, altså, fordi at i islam, der er man forpligtet til at søge, eller søge undervisning og søge viden hele tiden, ikke?
Og så sagde hun, så du opfylder faktisk også det krav ved, at du bliver ved med at søge viden inden for islam. Og så siger hun, fordi jeg sagde til hende, jeg vil gerne lære at bede og alle de her ting, jamen det kunne de ikke lære mig før, at det var, at jeg var konverteret. Og de kom med sådan nogle scenarier om, at hvis det var, at, altså hvis vi lige pludselig døde, og så kom med sådan en masse scenarier på, hvad der, altså hvordan jeg kunne dø, ikke? Det var sådan, det var lidt vildt. Mm. Men det endte så med, at jeg konverterede. Yes. Og blev de så boende hos dig? Nej, de flyttede faktisk. Og så flyttede de, da du var konverteret? Ja, efter jeg var konverteret. Ja, ja. Og så lærte du, og hvornår fortalte du kæresten, at du var konverteret? Jamen, jeg ringede til ham på det tidspunkt, så jeg havde jo sådan en idé om, at når det var, at man konverterede, så skulle man begynde at gå med tørklæde med det samme. Men det er også, jeg har det sådan lidt, når jeg gør ting, så enten så går jeg 100% ind i det, eller også så lader jeg være. Altså der er ikke sådan en gylden mellemvej, vel? Så jeg begyndte at gå med sådan en abaye, det er sådan et, ligesom en kjole i et stykke, ikke? Ja. Men ikke tørklæde? Og tørklæde. Nå, og tørklæde. Okay. Yes, det var fuld uniform fra starten af. Hensker måske også? Nej. Nej, dog ikke. Nej. Ansigt og hænder havde du fri? Ja. Okay. Og fødder for anklerne, hvis det var. Og så ringede du til kæresten og sagde, jeg vil gerne lige fortælle dig noget. Kan vi lige mødes? Jeg kunne ikke finde ud af at sige det til ham. Så jeg mødtes med ham. Så du mødtes med ham i fuld ornat? Ja. Og så siger han til mig, wow, hvad har du lavet? Og så snakkede vi om det. Og han havde sin fætter med. Hans fætter var også bare sådan lidt, ej, hvor vildt og sådan noget. Og de synes bare, det var sådan vildt godt, ikke? Så blev vi gift? Ja, det gjorde vi. Hvor gammel men har stadig, du, da du blev gift? Jeg har været omkring de 18. Ja, så du var fyldt 18. Ja. Altså, det er sådan lidt... Herefter så er det hele sådan lidt syret, fordi så er det ligesom om, at islam bare kommer ind og fylder alt i mit liv. Jeg går til undervisning og hænger kun ud med de her muslimske piger nærmest. Og hele mit altså dem fra Hizb ut-Tahrir? Stadigvæk? Ja. Det er dem, du følger undervisning med? Altså ude i islamisk trosamfund? Jeg får undervisning både ude i islamisk trosamfund, og så får jeg også undervisning et andet sted, hvor det er, de har det. Jeg kan ikke huske, hvor det var. Det var hjemme hos nogen. Okay. Men... Hører Hizb ut-Tahrir til ude i islamisk trosamfund? De kommer i hvert fald meget derude. Ja. Altså gjorde de i hvert fald dengang. Ja. Jeg ved jeg jo ikke. Jeg har set, de gør det stadig. Jamen det er også mit indtryk. Ja. Ja. Nej, men du skal heller ikke sidde mere. Jamen det er ikke... Vi skal heller ikke sidde og høre om hele dit ægteskab, fordi det er det er. Mm. Det jeg synes, der kunne være voldsomt interessant at høre om, er, hvis du kan prøve at sætte ord på, hvad kvindens rolle er. Altså et af teorien, den er der mange af os, der kender, så den er jeg sådan set ikke interesseret i. Vi får jo at vide meget, at vi er objekter. Den vestlige kvinde er objekt og ligger under for mandens seksualitet og sådan noget. Og vi, der kan være mange ting, og det er sådan set, det må de jo mene, det er jo fuldstændig ligegyldigt. Jeg synes, det kunne være spændende at høre, hvordan udmønter det sig i praksis, når man kender teorien, altså kvinden i islam, som jo er et ophøjet væsen, og sex kun foregår i ægteskabet, og man værdsætter hende, og hvad man siger, himmeriget under hendes fødder og alt det der. Så det hører vi jo meget om, og det er jo også smukt, om så må sige, alt sammen. Ja. Så vil jeg gerne høre dig, som så har været i miljøet og ikke pakker noget ind mere. Og det behøver ikke, jeg forsidder ikke at forvente, at du skal fortælle mig noget negativt. Jeg vil bare gerne have, jeg vil gerne have sandheden om, hvordan er det at være kvinde i et islamistisk miljø, fordi det er islamisme, det her, når du beskriver, at du er sammen med Hizb ut-Tahrir kvinder og det islamisk trosamfund, hvor man forventer folk følger Koranen og haditterne slavisk, og det vil sige arbejder eller lever efter sharia 100%, ikke? Men i Hizb ut-Tahrir var det meget kønsopdelt.
altså helt vildt. Mm. Altså det var der er ikke noget sådan. Altså de var meget firkantet i forhold til det her med kønsopdelingen. Men er det, kommer du ind i Hizb ut-Tahrir nu? Ja. Eller kommer din mand ind i? Nej. Hvor er han henne i det her? Han vidste jo ikke, at jeg var en del af Hizb ut-Tahrir. Nå, det vidste han ikke. Nej. Okay. Han var faktisk imod Hizb ut-Tahrir. Ja. Så han får mig til at komme hen i en anden moské. Mm-hmm. Noget der hedder Arbash, mm-hmm. som er altså moderate, mm-hmm. Og det gør jeg sådan her, fordi jeg synes ikke, at det islamiske miljø, mm-hmm. der er ikke, altså når du kommer i en moské, så er du ikke moderat. Mm. Men hvis man skal sådan, der er forskellige grader. Ja, det er klart. Og lige præcis Arbash synes jeg sådan ligger ret langt nede i forhold til nogle ting. Mm-hmm. Og der begynder jeg så at modtage undervisning, hvor de havde enormt mange sådan dansk konvertitter, så de ja. Havde sådan nogle hvem er imam der? Ved du? Er det nogle arabiske mænd? Det er arabiske mænd? Ja, okay. Det er dem, som kommer der, er hovedsageligt palæstinenser og libanesere. Okay. Hvor ligger den? Altså i København? Dengang, ja. Den ligger inde på Nørrebrogade. Mm-hmm. Jeg tror, det er nummer 56 inde i gården. Jeg ved så ikke, om de har flyttet den. Ja. Men de har Al-Huda-skolen. Okay. Det er dem, der ejer den. Mm-hmm. Og så har de også et samarbejde med Al-Hilal-skolen. Mm-hmm. Så. Mm-hmm. Men lidt mere moderat end islamistrupsen. Ja, det vil jeg sige. Men stadig. Og så lærer du endnu mere der? Lærer du så noget andet, end du lærte ude i islamisk trossamfund, eller lærer du sådan nogenlunde det samme? Jamen det altså alt sammen udspringer jo fra Koranen, mm-hmm. så det er jo sådan mere eller mindre det samme. Mm-hmm. De har bare altså det er jo sådan lidt, fordi når du går til undervisning, så er det jo sådan lidt, så er der altid, inden du kommer, så er det jo ikke, så er der jo taget. Altså, så har de jo fundet nogle surer, og så er det ligesom dem, man tager udgangspunkt okay. i. Og så sidder man og debatterer dem. Mm-hmm. Først så bliver man lært i dem, og så nogle haditter også, som forholder mm-hmm. sig til den her sure og sådan nogle okay. ting. Ikke? Ja. Så det er jo sådan lidt, mm-hmm. Lidt det foregår. Mm-hmm. Ikke? Og så kommer det jo an på, hvilken forgrening af islam det er, fordi at, mm-hmm. hvilke haditter der bruges mm-hmm. og sådan noget. Ja. Så altså, jeg lærte jo meget. Mm-hmm. Hvordan havde du det med det? Synes du, det var en god kvinderolle at have? Eller tænkte du slet ikke? Jeg synes, der er jo. Altså, det er jo sådan lidt. Den er jo lidt. Lige præcis det der med kvinderollen, ikke? Fordi at det er jo, kvinden er jo et eller andet sted mandens ejendom. Han har nogle forpligtelser i forhold til kvinden. Altså, en kvinde har ret til skilsmisse, hvis manden faktisk ikke forsørger hende. Ja, det er klart. Men det er jo sådan lidt, altså i et samfund som Danmark, så er det jo sådan lidt, kvinden forsørger over sig selv, ikke? Mm-hmm. Så den er ikke rigtig gangbar her. Mm. Og det er jo sådan lidt det der med, at manden har ret til at blive gift med 4 koner, mm. men kone nummer 1, 2 eller 3 har ikke ret til skilsmisse, mm. fordi han gifter sig med de her andre koner. Altså hun er faktisk ikke så meget. Det lærte de. Det var noget, du lærte. Nej, lige præcis den der. Nå. Det var faktisk ikke noget, jeg lærte til undervisning. Mm. Men det her med, at en kvinde ikke må sige nej til sin mand. Altså rent det seksuelt, du. Det lærte jeg til undervisningen. Okay, det var noget, det var gik noget, op i, at du måtte ikke sige nej til sex. Ja. Hvis du, ja. Og så, det synes jeg er sådan, det og hvad sagde de andre kvinder? Altså et af, hvad du så sagde eller ikke sagde. Hvad var stemningen, når for eksempel det blev bragt på banen? Jamen så var det jo, nogle gange så blev der lavet lidt sjov med det, fordi det var sådan. Altså, men der var det jo sådan lidt anderledes, fordi over i Abu Labas måske, der var det. Der var ikke så meget debat på samme måde. Det var det andet sted over hos Abbas. Der var mere debat. Ja. Mm-hmm. Men over hos Abbas, der var det sådan lidt, det var en mandlig lærer, så det var sådan lidt, altså man kunne ikke lige sidde og sige, ej, det var også lidt pinligt. Hvad skal man sige? Ja. Altså sådan lidt, okay, hvad hvis jeg ikke har lyst til min mand? Så kan jeg jo ikke bruge den med ondt i hovedet, vel? Nej. Altså, og ja, det er også derfor, jeg tror, der er rigtig mange kvinder, som rent faktisk altså gør det for altså husfredens skyld. Ja. Det er velkendt i historien, også inden for de kristne bane. Ja, mm. Men spørgsmålet er så, hvad der har været kultur
og hvad der stadigvæk er kultur, fordi at man bliver ved med at fortælle, at det er også religiøst, og ja, den kan du ikke leve op på. Det er jo ja, der, om så må sige, jeg synes, det er interessant. Men du bliver fastholdt i det, fordi du ligesom har Koranen. Det er jo også ligesom for eksempel, når du debatterer noget. Jeg kan huske for eksempel, jeg skulle ud. Det her, det var faktisk også noget, som jeg havde lært til undervisning, og så blev det bare brugt mod mig og min eksmand. Fordi at når det er, at du som kvinde, du må ikke rejse mere end 50 km, uden enten din mand, eller en som en, ligesom en værge. Det måtte man så ikke heller? Nej. Nå, okay. Sagde din mand, at det måtte du ikke? Nej, men det var fordi en gang, jeg skulle hen og besøge min familie, og vi boede mere end 50 km væk fra min familie, og så siger han, jamen i islam, så er det ligesom om, du må faktisk ikke, uden jeg har givet dig lov. Fordi at jeg diskuterede med ham om det, fordi at det betød meget for mig, ikke? Og han ville ikke have, at jeg skulle tage derhen. Ja. Jeg kan ikke huske årsagen, men det var, ja. Og der er det jo sådan lidt, fordi der kan manden jo tit bruge Koranen mod kvinden, som ligesom sådan en, jamen er du ikke en ordentlig muslim? Ja. Fordi hvis du er en ordentlig muslim, så prøv at se, det her står der i Koranen, er jo faktisk ikke her, du skal tage afsted. Så det du fortæller mig er faktisk, at man kan sådan have en eller anden kultur inden for de forskellige moskéer, som kan være lidt mere eller mindre barsk, om så måske, eller regelbundet, uden debat, med debat. Ja. Men at det, du oplevede, var rent faktisk, at manden, hvis han ikke fik sin vilje gennemført, at så brugte han faktisk religionen til at få den gennemført, fordi det står i religionen. Ja. Jamen, jeg, min opfattelse... Oplevede du også det med andre kvinder, med dine veninder? Eller, men problemet er bare, at lige præcis denne her del med, at denne her med, at der bliver brugt det her, jeg kalder det islamkortet, fordi det er sådan lidt... Hvad kalder du det? Islamkortet. Det er ligesom, hvis du har en diskussion med nogen, så er det ligesom, om du kan altid lukke den her diskussion med ligesom at smide islamkortet. Altså, det er jo ligesom sådan en joker, ikke? Okay. Fordi det er jo ligesom, er du ikke en ordentlig muslim? Fordi det her, det står i Koranen, og altså... Okay. Så den kan rent faktisk bruges som sådan en, for at lukke en debat, hvis det er... For at lukke munden på kvinderne. Ja, præcis. Hvad så, hvis kvinderne siger, jamen jeg er et ophøjet væsen, I skal respektere mig i islam? Så bliver der... Ja, men der er jo stadig de her regler. Det står jo i Koranen, kvinden må ikke rejse mere end de her 50 km, så hvis hun vil tage ud... Så det er så mere, det er meget mere de der regler, man så... mødte du... Var det ens for hele din bekendtskabskreds? Som, og så må jeg spørge dig, havde du stadigvæk de der Hizb ut-Tahrir-veninder? Ej, de Hizb ut-Tahrir, de smed, altså da jeg begyndte at gå til undervisning hos Abbas, så blev jeg uinteressant. Ej, så røg jeg lidt mere i bad standing. Nå, det gjorde du. Okay. De måtte slet ikke tale med nogen af mig. Eller, okay, så det er rigtigt, at de er en sekt, så? Altså, fordi vi ligesom inden for Jehovas, ved du, må slet ikke tale med nogen, der ikke er ligesom os. Ja. Okay, hvem blev så dine veninder og bekendte? Havde I venner i ægteskabet? Jamen, problemet var, at de veninder, som jeg havde før, de var begyndt at ligesom tage afstand fra mig, fordi at nu havde jeg fået de her nye holdninger, og så skulle... Altså, du havde fået mere moderate holdninger, er det det, du siger? Ja, men jeg var jo sådan, altså jeg vil ikke sige, jeg var jo ikke ekstremist, men det var jo sådan ligesom om, at jeg var jo, jeg synes, der var så mange smukke ting i islam, og det ville jeg jo gerne dele med folk, men folk tænkte bare, wow, ro på, ikke? Mm-hmm. Og det kan jeg jo godt forstå, jeg kan jo godt se det, når jeg kigger tilbage på det i dag, ikke? Men jeg var jo ung og naiv og sådan. Jamen, der er der sikkert uden tvivl smukke ting, altså der, jamen, der er jo smukt i alle religioner, jamen, så der er jo ikke noget i vejen med, at... Det ved jeg godt. Altså, jeg siger jo også altid, altså når jeg snakker om islam, så er man altid, der er så mange smukke ting i islam, og det er jo det, man bliver draget af, ikke? Men der er også bare de her skyggesider, fordi at manden kan bruge islam på flere punkter til ligesom at underkue kvinden. Og det er jo det er jo faktisk derfor, du sidder her. Det er det, jeg synes, vi synes, som os, der har, om så må sige, ser udfordringer for vores ligestilling, hvor vi både har det, der hedder identitetspolitikken, hvor de muslimske miljøer er en del af,
om så må sige, identitetspolitikkens problemer, ikke? Fordi de også føler, de påkalder sig den identitet at være muslimer. Ja. Selvom der ved Gud i himlen er stor forskel på, om du er iraner, eller om du er palæstinenser, eller en irakisk kurder. Og jo, men så... Og det som jeg synes har været og er en kolossal udfordring, er at når vi, nu siger jeg vi for nemheds skyld, kritiserer, at religionen giver mænd lov til at bestemme over kvinder. Og at det synes som om, vil jeg sige, nu, det er meget mildt sagt, det synes som om, når vi snakker social kontrol, når vi snakker at få lukket munden på kritikere, at man bruger den bevidst over for kvinder ved at styre dem. Styre deres sociale liv og styre deres seksualitet. Det er det, jeg ser som en stor, eller vi ser som en stor udfordring, fordi det gør ikke noget, hvis der er 100 af sådan nogen, men det gør noget, hvis der bliver 500.000, og det gør endnu mere, hvis der kommer 1 million, der har det kvindesyn. Og derfor er jeg så interesseret i, at ikke kun din egne oplevelser, fordi du er blot været en enkelt kvinde i det her, men var det sådan, det var? Det er så et ledende spørgsmål. Ja. Hvordan var det så? Er det sådan, som jeg påstår eksempelvis lige her? Ja, altså det er det jo. Altså i hele mit liv i islam, så kan jeg se, at der er en tendens til, fordi der er jo altså ligesom vi i Danmark har gode og dårlige mænd, altså danskere, ikke? Så i det miljø er der også gode og dårlige mænd. Ja, jeg synes bare, det er det, at de mænd som har en tendens til at være en lille smule besidderiske, og her har nogle udfordringer. De har det ultimative pressionsmiddel til at holde kvinden i skak, og det er Koranen. Og det er også derfor, for eksempel, der blev talt om det der med, at de skulle undervises i Koranen og sådan noget. Det, jeg tror ikke, det kommer til at gøre nogen forskel, fordi at i Koranen står der også alle de her ting om, hvordan man, altså, der får du nærmest også midlerne til at holde kvinden nede, til at kue kvinden. Altså, det er jo sådan et, kvinden er jo bare et altså, det er jo sådan et, ligesom, ja, men det er jo også ligesom, altså, du får at vide som barn, det, du skal, altså, først så er det din mor, så er det din mor, så er det din mor, og så er det din far. Eller også, jeg kan ikke lige huske, hvor mange gange man siger det, men det er mange gange, man siger din mor først, og så bagefter din far, ikke? Og den her, der er jo rigtig mange mænd, som ligesom har en eller anden syg kontrol med deres koner. Men problemet er jo også, at de her kvinder, som er mødre, den her kontrol, som de får fra manden, den påfører de til deres børn. Altså, og det er jo sådan lidt... Sådan er det er ikke kun min teori, men det er jo det, man kan forklare det her med. Hvis man ellers har læst socialhistorie, kigger tilbage, også altså i Danmark, så vil man se, at jo mere kuede mennesker er, jo mere kuer de selv nedad. Ja. Altså arbejder manden, der var i minerne eksempelvis, nu havde jo ikke miner i Danmark, men stavnsbundet, eller hvad med nu, en bonde, kom jo hjem og kunne tæske konen, hvis han selv fik tæsk, og så tæskede man via på børnene, og til sidst gik det ud over hunden. Ja. Så det er i hvert fald noget, jeg har hævdet i hele mit ligestillingsliv, at jo mere ligestilling vi har, jo mindre presser man nedad. Ja. Og det, jeg har set i de muslimske miljøer, der hvor jeg har været i løbet af de 10-15 år, handler om, at jo mere uligestilling man ser i forholdene, jo mere presser man nedad. Ja. Og det synes jeg faktisk, det er meget fint, hvad skal man sige, den der sammenligning med, at hvis en mand i forvejen har tendenser til at være
hvad skulle man sige, sådan en lidt af en undertrykker, ikke? En macho, eller hvad vi nu kan kalde ham. Fordi sådan altså, er mænd jo masser, der er også mænd. Men der, ja, så kan man sige, at i Danmark har vi, og selvom det er her fra Danmark, ikke? I Danmark har vi ligestillingsloven. Så man kan til hver en tid over for en etnisk dansk mand sige, den går ikke, kammerat. Vi har ligestillingslove, og hvis du ikke gør sådan, så går jeg min vej. Ja. Det kan der så også være udfordringer med. Ja. Det skal jeg slet ikke komme ind på lige nu. Men det, der er forskellen, som jeg bliver nødt til at afbryde dig, fordi at i det islamiske miljø, så er det sådan lidt, der er det jo ikke... Der er det jo Koranen først. Ja, det er det, jeg siger. Men netop i det islamiske miljø, der er det Koranen, der ligesom er loven, og ikke vores ligestillingslov. Nej. Det er jo præcis det, der sådan set er problemet. Ja. Fordi selvfølgelig er der gode mænd, der er også meget, meget praktiserende, som ikke kunne drømme om at undertrykke deres kone og hjælper hende med opvasken. Mm. Dem har jeg også besøgt og spist middag med i øvrigt. Så det er meget... vigtigt at få slået fast, at man rent faktisk, så kan man kalde det misbrug af en nogle hellige skrifter. Men det gør de jo. De misbruger jo Koranen til at hæve det sig selv. Fordi altså, nogle gange så tænker jeg lidt, altså, hvad det er, der gør, at de gør det her mod kvinderne. Hvorfor de bruger Koranen på den måde. Og det ved jeg jo ikke. Nej. Altså, nogle gange så tænker jeg lidt, at det er en egen usikkerhed hos dem selv. Men det er jo sådan, det har jo ikke noget med hverken islam eller Koranen at gøre eller noget som helst, vel. Men problemet er, at de her mænd er jo altså det er jo ligesom om det der med, at man skal være meget mand i hele den her kultur, som der er dernede, ikke? Og der er det jo altid sådan ligesom, at manden er højere end kvinden, og sådan er det jo også i islam. Højere end kvinde. Altså, det er jo sådan, det kommer an på indgangsvinklerne, der er jo sådan lidt. Ja. Fordi der er jo en vis ligestilling i islam. Det er jo bare ikke den, som... Altså, hvis man bare ikke går ind for ligestilling og ser manden som det højeste, altså som et stærkere... Altså, hvis man anser sig selv som sådan en type alfahan, så har du det bedste våben i Koranen til at underkue. Også fordi, at så kan du... Hvis du er muslim... og gå op i det at være muslim. Så den letteste måde, du kan få en anden muslim faktisk til at markere ret, det er ved at ligesom angribe dem på, hvor gode muslimer de er. Præcis. Men det er også det, vi ser i debatten jo. Det ser vi jo i debatten, og det ser vi alle steder. Men det er jo rigtig ærgerligt. Fordi, det er jo, det kan vi da kun blive enige om. Men det billede, du tegner for mig nu, var det du så i de miljøer, du var? Og også hos de andre familier? Hos de andre kvinder? Så du nogen, for eksempel, hvor det ikke var sådan? Altså, så du nogen meget praktiserende muslimer, hvor manden behandlede sin kone vældig, vældig fint, for eksempel? Det så du også. Ja. Men jeg kan jo huske faktisk... Det var ikke dem alle sammen, men der var jo... Altså, vi havde jo en nabo, faktisk, ikke? Hvor hun var... hendes mand... Altså, hun var praktiserende muslim og gik med tørklæde og bad 5 gange om dagen og sådan noget. Hun var sødeste væsen. Og hun engang... mit soveværelse og hendes soveværelse, der var kun en væg imellem. Vi boede sådan noget boligbyggeri. Og så var de kommet på besøg hos os til kaffe en gang, og så havde jeg havde et blåt øje, og det var rigtig slemt dengang, fordi jeg havde ikke kunnet dække det med makeup, ikke? Og så siger hun til mig, er det ham, der har gjort det? Og så siger jeg til hende, nej, det er det ikke. Så siger hun, jeg ved, det er ham, der har gjort det. Så siger jeg, ej, det er det altså ikke. Så siger hun, sværv. Så jeg måtte sværve, fordi det dækkede jo over min mand. Ikke? Og så kiggede hun bare ind i stuen, så siger hun bare, så pegede hun bare sådan der på ham. Så siger hun, jeg ved, det er dig, der har gjort det. Jeg kan godt høre, hvad der foregår herinde. Og så var det ligesom om, så lukkede hun bare emnet, og så sad vi ned og drak kaffe, som om ingenting var sket. Ja. Men efter det, var faktisk på grund af hende, at han holdt op med at slå mig i ansigtet. Nå. No. Men slå det andre steder? Ja, det var ikke, fordi volden stoppede. Nej, det var bare mindre synligt. Ja, det er det. Så. Ja, ja. Nu har du talt om kvindesynet, og de retter sig kun efter Koranen.
Vil du påstå over for mig, at man er fuldstændig ligeglad med, hvor meget vi for eksempel, som nu kalder det danske samfund, men det sekulære demokrati, det liberale demokrati, kommer dem i møde. Vil de tage nogle af vores værdier til sig, eller har de det helt fint med at leve efter deres egne regler? De lever jo efter deres egne regler. De er jo ikke interesserede i vores regler. Så det hjælper ikke, at vi for eksempel giver dem bederum og halalmad og siger, at der kan også være noget rigtigt i jeres kvindesyn, der kan være noget rigtigt i jeres familiestruktur. Og så kan de sige, ja, det er fint, de mener det. Mere af den samme. Altså, er det sådan? Hjælper det ikke, vi kommer dem i møde? Kulturelt set? Altså, mit umiddelbare svar vil være nej. Og grunden til det er sådan lidt... De vil jo gerne implementere mere islam i Danmark, fordi det gør det lettere for dem. Ja. Og jeg ser det bare som sådan en skæv bane, fordi at når vi gør det, så ligesom om, så legitimerer vi også islam. Ja. Og der er jo, islam legitimerer jo ikke vores regler. Nej. De tager jo afstand fra vores, så det er jo sådan lidt, og jeg hader at sige det der med os og dem, fordi det er så forkert, fordi det er jo ikke os og dem, men når man deler det op i for eksempel samfund, ikke, så er det jo sådan lidt i islamisk samfund og dansk samfund. Sekulære, ja, præcis. Liberalt samfund, ja. Præcis. Så det er jo, de ting er ikke forenlige, fordi altså det er jo, Det vi skal huske selvfølgelig at sige, vi har jo en kæmpe... Når vi gør det, så er det ligesom om, så er det, vi får ikke mindre parallelsamfund af den grund. Nej. Vi får tværtimod mere af det. Vi har selvfølgelig en meget, meget stor, heldigvis, gruppe af mere eller mindre sekulære muslimer, moderne muslimer, frie muslimer, som har en eller anden medfødt åndelige forhold til islam. Det er slet ikke dem, vi snakker om. Nej. Altså, vi snakker om de mennesker, som dyrker det jeg kalder den politiske islam, altså det vil sige sharia og koranen, og vi lever efter de regler. Ja. Og de samfund, fordi der er selvfølgelig flere af dem, de samfund hjælper det ikke, at vi kommer dem i møde. Overhovedet ikke. Nej, og det vil sige, at så spørger jeg dig, at vil det så... Hvad vil der så ske, for eksempel, hvis vi siger, jamen det, I kommer ikke os i møde, I hjælper ikke, vi anerkender jer, vi blåstempler jer, vi giver jer penge, skattefordele, åbner muslimske skoler, åbner moskéer. Hvad tror du, der vil ske, hvis man sagde i Danmark, at vi skal have politisk islam forbudt? Tror du, de vil rejse sig? Eller hvad vil der ske? Jeg ved det ikke. Jeg tror, at der vil foregå meget mere sådan noget underjord eller undergrunds islam. Og man kan så tænke lidt, om det så bliver endnu mere fundamentalistisk. Hvad synes du så, vi skal gøre? Jeg ved det ikke, fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig svært. Jeg synes, den her debat, den er rigtig, rigtig svær, fordi at der, hvor jeg synes, man skal gå ind, det er faktisk i undervisningen i islam. Men altså, et eller andet sted, så skal du skal have bare til de her imamer, de skal jo et eller andet sted anerkende, at sharia ikke er forenlig med den danske lov, og så ligesom tage udgangspunkt i, okay, hvordan kan vi sådan ligesom... alle sammen være her. Hvordan kan vi sammen eksistere, uden at det ene fylder mere end det andet? Fordi det er dem, der skal indordne sig. Lige nu så er det ligesom om, det er os, der indordner os. Det er jo forkert. Altså, vi har jo ikke valgt islam til. Nej. De har valgt os til. Mm. Altså, det er jo sådan lidt, så når man hører om de her parallelsamfund, så nogle gange så snakker man også, for eksempel der jeg boede i Sverige, så var det også sådan lidt, så hang jeg meget ude sammen med danskere, så der var sådan nærmest sådan dansk parallelsamfund over i Sverige. Men det er jo nogen, som lever under de samme regler, som der er. Altså det er jo folk, som indordner sig
og har de samme værdier som det svenske samfund. Ja, ja. Så det er jo ikke noget, der kommer til at fylde, det er jo ikke noget, man hører om. Men de her parallelsamfund, det er sådan lidt, altså... Du må gerne stjæle for en vantro. Jeg kan huske, da jeg var en gang, hvor det var, jeg hørte to drenge, hvor det var, de diskuterede, altså sådan to unge knægte, ikke? Hvor det er, men man må gerne stjæle fra en kaffe, det gør ikke noget, så bliver man ikke straffet og sådan noget. Altså i det hele taget, det er sådan lidt, og det er jo sådan nogle ting, hvor det er, alle de her ting, det er jo, hvor har de fået det fra? Det har de jo fået et eller andet sted fra. Men derfor, så siger du samtidig... Nej, men ved du, hvor jeg synes, man skulle sætte ind henne? Ja, fordi at jeg vil sige, du kan ikke lære en gammel, gammel hund nye tricks, ikke? Så det er sådan lidt, alle de her ældre muslimer, det er sådan lidt... Jeg føler, det er lost cause, ikke? Ja. Men med de unge, de her muslimske friskoler, de er farlige, fordi de bliver ved. Men dem kunne vi da godt lukke. Ja. Nå, det synes du. Det var en idé. Ja. Ja, okay. Altså, de tillader jo selv vold. Ja. Altså, når der foregår vold, ja, men altså... Fordi det er altså, jeg vil, det har man jo også snakket om, at det var en mulighed. Og så der har man så også snakket om, skal vi for eksempel fratage... Nogle måske er det blå stempel, ikke? Altså islams trosamfund har det blå stempel, og de må vie folk, ikke? Så kunne man sige, vi skal ikke lukke nogen moskéer og sådan noget, så kan det måske være ekstremt. Det har de gjort i Østrig nu, har de lukket. Jeg synes ikke, at de skal tillade så mange moskéer, som der er. Nej. Fordi man har ikke nogen måde. Men så går du jo, så siger du jo faktisk også, så giver du mig jo ret i, når jeg siger, at vi skal have forbudt, eller vi skal i hvert fald have mindsket den politiske islam. Ja. Fordi det er jo der, det er jo netop børns opvækst. Nogle lærer jo, altså et menneske bliver født uskyldigt. Ja, og de lærer ikke at undertrykke kvinder fra fødslen. Så der er nogen, der har lært dem det her. Ikke? Der er også nogle af de kvinder, som, for nu skal vi snart til at slutte, men der er også nogen, der lærte de kvinder, som underviste dig, fra Hizb ut-Tahrir, der er nogen, der har undervist de kvinder. Jamen, det er det. Ikke? Hvem, hvornår i opvæksten en fuldstændig veltalende, veluddannet, ung kvinde, hvornår lærte de det her? Ja. Gik du også ud af missioneret? Synes du også, at jeg sådan en som mig, hvis du havde truffet mig dengang, var forfærdelig? Nej, men det er jo også, fordi jeg altid godt kan lide at lytte på, hvad andre folk siger. Jeg føler jo altid, at man kan godt lære meget ved dialog, ikke? Mm. Og det er også derfor, jeg egentlig synes, det er rigtig ærgerligt, at det er svært at komme i dialog med de her samfund. Fordi de barrikaderer sig. Ja, ja. Og det er ligesom om, at det bliver bare sådan en ekokammer. Ja. Det er kun kommunikeret med dem, som er enige med dem. Ja, og så bliver man lukket. Man bliver også udelukket fra deres Facebook-grupper. Så jeg er jo udelukket fra samtlige, fordi jeg altid tager sex op. Og kvinders frihed og seksuelle frihed og sociale frihed og børns seksualundervisning, og jeg synes, det er vigtigt med opdrag. Og så hører jeg ud hurtigt. så det vil jeg desværre ikke, fordi jeg vil sådan set gerne i dialog. Jeg vil sige, hvordan kommer vi til at leve sammen, men det er altså vores samfundsmodel, der skal være den herskende. Præcis. Og jeres samfundsmodel, I kan dyrke islam åndeligt, som masser gør jo. Ja. Altså, sekulære muslimer. Altså, du kunne godt ligge og bede 5 gange om dagen og stadig være et godt menneske. Jeg er ligeglad med, hvor mange gange folk beder. Ja, men de skal anerkende, og de skal leve efter vores liberale, frie, ligestillede, sekulære demokrati. Ja. Så kan de være for min skyld mass nok så meget muslimer. Og det vil jo så de sige, de bare, dem du har levet blandt, vil jo sige, jamen, så er de ikke rigtige muslimer. Og det er det, vi skal have stoppet, selvfølgelig. Ja, men lige nu... Synes jeg det, altså er vi i hvert fald derhenne, hvor vi kan konkludere begge to, som jo har arbejdet fra hver sin side meget, altså du har levet i miljøet, jeg har arbejdet med kvindefrigørelse, hvor vi kan konkludere, at vi skal simpelthen sætte en stopper for, at børnene bliver opdraget til det her. Ja. Og der er du i hvert fald enig. Ja. Men jeg har jo set i de her friskolemiljøer, at det er jo ligesom... Jeg kendte en, som arbejdede på en friskole, hvor hun sagde, at mange af de børn, vi får, det er skraldebørnene. Det er jo hendes udtryk, jeg bruger her. Okay? Fordi hun siger, at det er dem, som ikke kan finde ud af at tilpasse sig i de normale folkeskoler. Så de bliver sådan enten smidt ud eller andet, eller hvor det er, at socialen er ved at få ligesom øje på familien. Jamen, så ryger de hen på friskoler. Ja.
Fordi at der er der ligesom ikke den samme kontrol. Mm. Og når børnene så skal op til 9. klasses afgangseksamen, så er det ligesom, du skal jo tænke på, det er lidt sjovt, fordi at alt det her med Adam og Nora, de siger det der med, så får man med, det er altså rigtigt. Ja, ja. Altså, jeg kender virkelig en mor, som har brækket hånden på sin egen datter, fordi at, med en tøffel, ikke? Ja. Altså, så det er jo sådan lidt, de bruger den her opdragelsesmetode, ikke? Og lige præcis der med 9. klasse, så skal de jo have den her afgangsprøve, ikke? Og den her muslimske friskole ved jo godt, at det her barn faktisk ikke har midlerne til at faktisk kunne bestå. Mm. Så det her barn kommer til at gå i skole hele tiden. Der kommer til at være sådan noget aftenundervisning og alt sådan noget, hvor det er, at de bare virkelig altså pacer det her barn, ikke? Og det er jo sådan lidt, altså det ville man jo aldrig tillade i et almindeligt samfund, altså i vores samfund, fordi at vi behøver ikke alle sammen at være læger eller ingeniører, altså, og det er sådan lidt, det er jo ligesom om der, jeg ved det ikke, stikker den lidt af, fordi at jeg synes bare, jeg har enormt ondt af de her børn, fordi de har ikke noget frit valg. Mm. De bliver frataget det frie valg. Men det er jo, det er der også flere, der har jo, altså, også der har undervist ude på Vestegnen, og som GT Amir for eksempel, beskriver jo meget omkring de her børns opvækstvilkår. Ude på Vestegnen, og det er sådan, det vil jeg sige, det er meget en anden snak, men ikke desto mindre, altså vældig, vældig relevant for undervisningsministeren, ikke? Men og lige nu i dag, så var det handlet selvfølgelig om kvindesynet, ja. Men det hænger jo selvfølgelig sammen med, når du... Men det er jo ligesom om, at hvis en kvinde, hun går på en ung pige går i skolen, og hun begynder at blive lidt for dansk, så bliver hun også flyttet over på en... Men det er egentlig meget, ikke, Altså, de bliver frataget de her frie valg, og de bliver fastholdt i det her miljø på grund af de her friskoler. Og de gør det som små, og hvis vi nogensinde skal bryde den her spiral, så er det altså der, hvor vi skal sætte ind. Men det kan vi kun være enige om. Jeg synes også, vi skal have lukket, og så skal vi måske prøve at se efter med de værste moskéer, ikke? Som ikke udklækker demokratiske borgere. Ja. Så, men jeg synes, vi har været omkring det, fordi det er ikke... Ikke så meget dit eget liv. Jeg kan regne ud, hvordan det har været. Du har været offer for vold, og du kom så ud af det med egen hjælp. Og er nu med i næstformand i foreningen Frafalden. Ja. Ja. Så det kan man sige, den er givet den vej. Ikke? Du har været rigtig mange år i det. Og det var det, der var interessant her, det var ligesom at få stadfæstet, at det er... rigtigt, når nogen af os påstår, at kvinder ikke har valget i islam, hvis manden har lyst til at undertrykke det. Mm. Så, og det, derfor må vi, der må vi arbejde aktivt. Mm. Hvordan gør vi det? Det gør vi ved at forebygge, at man ender der. Ja. Blandt andet ved at lukke de friskoler. Ja. Ja. Så skal vi lade det være ved det, og så kan vi jo... Eller er der noget, du vil slutte af med at sige, Miriam? Jeg ved det ikke. Jeg er ked af faktisk, at islam kan bruges til at undertrykke kvinder. Mm. At det kan bruges på den måde, altså, og at den bliver det i det omfang, som den bliver gjort. Mm. Fordi at der er jo kvinder, som... Altså, de har det jo rigtig, rigtig, rigtig svært. Mm. Jeg ved jo selv, hvordan jeg havde det, og jeg ved, at jeg er ikke den eneste. Mm. Jeg har jo set rigtig mange, altså... Og de kvinder når man ikke ud til. Mm. De lever i det hele deres liv. Det er det, Sarah Omar beskriver og fortæller. Hun fortæller netop om de der kvinder, der aldrig som skriver til hende. Gør det. Og det var sådan set også de kvinder, som vi arbejdede med, og som vi gerne ville have ud. Og sådan. Men prøv at høre, jeg er en af de kvinder. Yeah. Altså, yeah. Jeg var på krisecenter, både i 2006 og 2009.
i 2017, den eneste grund til, at jeg kom ud, helt ud, det var fordi, at jeg fik valget mellem mine børn eller min mand af de sociale myndigheder. Fordi at jeg havde kæmpet i flere år for, at mine børn skulle stoppe på en fri muslimsk friskole. Mine børn gik jo på en muslimsk friskole. Og så en dag, så havde de lavet en trivselsundersøgelse på den her almindelige svenske skole, hvor en af mine børn havde udfyldt den her, hvor de syntes, der var nogle ting, som der var nogle røde flag, der lyste i den her undersøgelse. Og så var han blevet indkaldt til samtale med skolekuratoren. Og så i starten blev der ikke sagt noget, men de kunne mærke, der var et eller andet, så de havde presset lidt mere på, og til sidst havde mit barn fortalt faktisk kun overfladen af, hvad der foregik derhjemme. Men det fik så bolden til at køre, og det endte så også med, at min eksmand han fik en dom. Ikke? Og det er også derfor, at jeg har så meget imod de her muslimske friskoler. En af mine børn er faktisk blevet slået foran en lærer på en muslimsk friskole til et arrangement. Og læreren roste faktisk bare min eksmand for at være god til at opdrage på sine børn. Og det er det generelle syn, der er. Og det er også derfor, det er sådan lidt, hvis vi nogensinde skal bryde med den her undertrykkelse, der er, både for kvinder, og at vi skal have en mere sådan liberal tilgang til tingene, så er det der, der skal sættes ind. Så er det der, vi skal sætte ind. Ja. Fordi børnene lærer de her ting, og når de bliver ved med at få det ind, for når de er små, så bliver vi ved med at have de her parallelle samfund. Og det, vi kommer ikke videre. Nej. Det er en debat, som ikke fører nogen steder. Ja, men vi kunne være enige. Det er godt, men jeg håber da, at du kan tage en kop kaffe sammen med undervisningsministeren, altså, som jo skal have de her ting at vide. Det kan vi da kun håbe på, at hun vil lytte med her. Ja, ligesom, ja, men hun er velkommen til at ringe til mig. Ja, ligesom Mathias Tesfaye og Rasmus Stoklund har vi jo lavet en podcast med. Ja, ham har jeg faktisk også. Jeg har faktisk sagt det til ham i en podcast. Fordi Socialdemokratiet har jo været ude og sige, at der er noget, vi skal kigge på de der. Men deres løsning lige pt, det er jo, at fredagsbønden, den skal være på dansk. Ja, hvor jeg også sagde til ham, at det var meget symbolsk. Ja, altså, det er med symbolsk. Kunne, ja. Ja, altså. Nej, det er for, hvis vi Danmark har været utrolig dygtig til at arbejde forebyggende. Det ved jeg, fordi jeg er jordmor. Men lige her, der kan de ikke finde ud af det. Så lad os sige tak for nu, Miriam. Det var meget interessant at høre på, hvad du havde at sige. Og der kommer en ny podcast på om ikke så lang tid, hvor vi skal have en anden spændende person ind og snakke om det, der ligger os på sinde. Tak for nu, Miriam. Selv tak.